og velkommen til den her video. Gry, hun er lige gået på toilettet nu, så vi kan lige snakke om, jeg skal lige tænke på, hvad vi skal. Hende og jeg skal lave en tegnekonkurrence. Så jeg henter lige noget papir. Lukket en lille dør. Så, men vi venter lige til Gry kommer. Nå, men kommer Gry ikke snart? Jeg tror, jeg lige har hørt Kylling. Kylling, hvad vil du? Vil du gerne sige noget til folk på YouTube? Okay. Hvad vil du så sige? Du vil vist det til. Nå, Kylling, hvad vil du sige til kameraet? Jeg vil lige have kun den her. Nå, der kom Gry lige. Nå, jeg vidste ikke, du havde tændt den. Nå, hvad har I snakket om indtil videre? Nå, men vi har snakket om, at jeg har valgt, at vi skal lave en tegnekonkurrence. Eller vi skal tegne noget. Nå, men Kylling, han vil gerne sige noget. Kylling, det var ikke det, vi snakkede om, så vi går tilbage. Nå, men hvad skal vi? Stille, Kylling. Det er pinligt, det der. Nå, men hvad skal vi må tegne i dag? Vi kan tegne noget fra en tegnefilm, og så kan vi også bare selv tegne noget. Jeg tror, jeg vil tegne en hund. Og hvad vil du så tegne? Jeg tror, jeg også tegner en hund, så laver du din hund, og så laver jeg min. Og så kan dem bag kameraet bestemme, hvem der har tegnet det bedst. Du må ikke kigge. Okay. Jeg tegner her, og Adam tegner der. Jeg tager den her sort i stedet. Jeg må heller ikke kigge på Adams tegning. Sådan der. Og så skal vi lige have klippet den bagefter, så jeg går lige ud og henter en saks. Kigger ikke på din tegning. Og jeg kigger heller ikke, fordi det må man ikke. Og så er sikker, så kan du også bare se kameraet. For jeg kigger ikke.
lige sækkestolen herover. Det var det her. Jeg tegner hver dag. Vi begge to tegner en hund. Kylling, stop! Du skal ikke få os til at miste vores koncentration. Så er min hund snart færdig med at blive klippet. Når du klipper din hund fri fra papiret. Se, så den kommer til at være sådan her. Nej, du må ikke kigge på min termin nu. Nej. Ligesom du heller ikke må kigge på min. Sig til, når du er færdig. Sig til, hvornår du er færdig. Jeg er allerede færdig. Det tager lige noget tid mere. Jeg har ikke engang lavet kroppen endnu. Man sidder ikke så godt. Den her sækkestol. Dammit! Jeg sidder lige på 2 puder mere. Nu er det meget bedre igen. Men vi skal ikke lige have, vi får ikke farver på vores tegninger. Nej. Jeg kigger ikke, jeg kigger bare på døren. Jeg er snart færdig. Og jeg der skal også lige være et hegn bagved. Det er ikke pænt. Og jeg er gang. Så. Adam viser sin først. Der er ikke lige farver på nogen anden. Hvad er det ovenpå? Det var sådan, det er der nogen hunde, der har. Hey, kan du lige finde et billede af? Skal vi lige søge på en race på din telefon? Okay, vi kommer tilbage om lidt. Der er en hund på min telefon. Så vi filmer tilbage om lidt. Da jeg prøver at lede efter den her hund, som jeg tegnede lige her med de der topper på. I har nok set en hund, nogle små hunde, der har sådan nogle flændinger ligesom piger. Men da jeg prøvede at lede efter sådan en, der kunne jeg ikke finde sådan en hund der. Og må lige låne din telefon. Luk lige ind. Vi prøver lige at finde igen, som Adam troede det var. Se, det er fra den her biograf-trailer, som en film, der hedder Miniheldene, hvis nogen af jer kender den. Så troede jeg, at den havde sådan en flænding der, men den har bare en sløjfe. Du har bare glemt det en lille smule. Så... Nå, men din tur til at vise din hund. Nå. Det er min hund. Det skal ligne sådan en mops af en art. Så hvem synes I er bedst? Adams eller min?
helt vildt her. Vi skal i gang, og vi skal tegne tegnefilmsfigurer nu. Det lignede lige, der var et eller andet insekt på dig. Det var der vist ikke alligevel. Adam, hvor skal jeg så sidde? Du kan sidde ved siden af mig. Vi kan næsten ikke være her. Adam tegner hundemand, jeg tegner Gurli Gris-familien. Som hedder Dogman på engelsk, hvis nogen af jer ved det. Ups. Jeg kom lige til at se nogle af dine tegninger, men kigger ikke kun her. Det var ikke mere vildt. Den her gang vidste jeg faktisk ikke, man ikke måtte kigge på den andens. Men undskyld, jeg kigger ikke på den længere. Jeg vidste jo ikke, man ikke må kigge på den andens der. Jeg starter med at tegne Gustav Gris. Jeg tror lige, jeg finder en Baker stol. Wow! Shit. Jeg tror, jeg finder sådan en gammel. Du viser mig den længe. Nå, men... Hvis du laver mere på, når jeg ikke viser dig det, så laver du stadig hundemand. Uden at vise mig det. Han skal lige have noget mere. That's better. Hvorfor kan du ikke lide hundemand? Jeg har engang set filmen. Hun har lige sagt, at hun ikke er så glad for hunde. Men jeg kan godt lide hunde i hvert fald. Det kan godt være, at der ikke lige er et P på. Jeg har bare glemt at sige. Hvor det kan være, tror du han har et P? Jeg har lige glemt om han har et P på sin kasket. Han har et eller andet på sin kasket. Er han ikke en politi? Han er en politihund. Jo, han har helt klart P som police. Så tegner jeg et P. Vi skal lige klippe. Lad vores tegner færdig. Så. Det her, det er hundemanden. Og det her, det går lige af Gustav. Nå, det er lige mig. Gå lige, Gustav. Hvad sagde du lige til mig der? Jeg efterligner dem jo bare, for det er jo det, de siger, det her. Oink, oink. Gustav skal lige have en blå trøje på. Og Gurli skal have en rød trøje på. Nå, men det var alt for den her video for i dag.
Husk at give videoen et like, hvis I synes, den var god, og hvis I gerne vil se mere med os. Og ved I hvad? I en af videoerne, der kan I faktisk skrive til os. For ved I hvad? Hvis I går ind på den der shot, eller jeg ved ikke, det er nogle små videoer, hvis nogen af jer kender det. Gå ind på Kaj og vennerne, og så står der min have og min pool. Der kan I skrive til mig. Gry, hun er allerede på at skrive til mig, så Yep. like og subscribe. Vi ses.